Hej, hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Her på den seneste tid har jeg jo været vært over på Galaxy, og jeg har lavet noget fraklip. Jeg synes selv, det er sjovt, men jeg har svært ved at skære ind til benen en gang imellem. Det lægger man måske godt mærke til, fordi jeg selv finder nogle ting sjove, som andre måske ikke finder sjove, eller jeg ender med at trække i langdrag. Og det er jeg selvfølgelig ked af. Men jeg har fraklip til i dag fra i fredags af, og dem vil jeg gerne dele med jer. Fordi jeg synes det ikke, de skal gå til spilde, og det synes jeg heller ikke sidste gang, og det kommer nok heller ikke til næste gang igen. For jeg synes selv, og det gør jeg virkelig, der er nogen, der er nødt til at finde mig underholdende. Boop! Og jeg finder mig selv underholdende. Næste punkt på dagsordenen, det er at byde rigtig hjertelig velkommen til alle 61 abonnenter, eller subscriber, eller følger, eller hvad I nu vil kalde jer selv. Jeg er tusind tak. Tusind tak glade nemlig for, at I vil... Det kan man ikke sige. Nej, det kan man nok ikke. Vi prøver lige med noget andet. Jeg er utrolig glad og taknemmelig for, at I gider spendere jeres tid på at kigge på mig. Jeg vil bare gerne lov at takke jer. Men jeg vil også gerne lov at sige, at da jeg selv finder mig selv underholdende, så er mig da, at det jeg laver er til mig selv, for mig selv. Og så fordi jeg gerne vil have lov at gemme det til senere i mit liv. Altid kan gå tilbage og kigge på det. Og at I finder det interessant og spændende og sjovt, det liker vi lige ind på facen. Sådan der. Derudover, så har jeg ladet mig fortælle, at Supernova er der blevet fundet en dato til. Det er nomineringsrunderne, der går i gang om ikke så lang tid. Faktisk er de gået i gang. Det ved jeg faktisk ikke. Der var nogle datoer. Tirsdag. Den første, der går de i gang. Det var noget, den dur. Så skal vi jo ind og se, hvem vi skal stemme på, hvem vi skal nominere, og hvem vi skal stemme på, og så videre. Så det gør vi inde på galaxy.tv.nu.noget. Jeg ved med, at du finder et link i min beskrivelse. Det er jeg stærkt overbevist om. Og hvis ikke, så skal jeg have det derind. Jeg mener aldeles, der er dem, jeg arbejder sammen med, eller dem, jeg støtter op om, eller sådan noget. Jeg ved med, der er link lige hernede, et eller andet sted hernede. Vi skal se, om vi kan gøre det rigtigt. Jeg ved med, at der er link lige hernede et eller andet sted. Kig derned. Så er der faktisk kun én ting tilbage at sige. Velkommen til kanalen. Tusind tak, fordi du gider følge mig. Og skal vi så lige se at komme i gang med det der fraklips-halløj der, så vi kan se, hvad det er, han er fjoller rundt med den her gang. Fordi jeg synes, det er lidt imponerende, at man kan fjolle så meget rundt på så kort tid. Og det eneste, man skulle, det var at lave én optagelse. Jeg er åbenbart ikke en one take. Jeg tror, jeg var helt oppe på 6 takes. Og bare introduktionen af mig selv, det var et stort problem i forvejen. Så. Og til sidst endte bare med at gå så hurtigt, og bare jakke det sted i det. Men, som allerede sagt, vær snartig. God fornøjelse, og tak fordi du kiggede forbi. Hold den flyvende. Hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske kanal, der hedder Galaxy. Lad være med det med den arm der. Galaxy har noget, der hedder stjernestøv. Nej. Der er autofokus. Okay, der er det mindste, det skal være. Sådan der. Velkommen tilbage. Efter en dejlig, lille lækker, ja. Intro. Profil. Nej, det var lidt af en lækker biskende af en intro. Jo. Så heldig er vi bare. Boom! Yeah! Sådan der. Marvel-universet. Det er fedt. Det er så fedt. Så der er der inde under. Kommer ud og tager en og hapser en og trækker en ind under sofaen. Uanset hvor smalt den der revne, den er. Ja, ikke også? Det synes jeg er en god idé, man lige laver sådan en teaser der. Og så lige lader folk hænge. Så Galaxy er en dejlig kanal. Dukken er en dejlig flyver, kuren har et mægtigt yber. Danmark er et dejligt land. Hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske kanal, der hedder Galaxy. Galaxy er en sted, hvor vi er bare enormt glade for at være sammen. Hej, mit navn er Galaxy, du er landet på Brian, og det her det er kanalen, der er stjerneskud. Hej. Mit navn er Brian, og velkommen til
Kanal Galaxy. Mit navn det er Brian, og velkommen til Kanal Galaxy. Galaxy, det er en dansk kanal, hvor vi fra tid til anden, eller hver evig eneste måned faktisk, der kigger vi lige baglands ind i måneden, der lige er gået, og så ser vi lige, hvad folk de har smidt op, hvad så er, og så tilbyder vi så folk sådan set, at de er sådan set, så bare sådan set med sådan set på, og det er bare fedt. Hej, det er godt. Det er sjovt, når du sidder og tænker det, og ikke skal sige det højt, og virker, så er det faktisk rigtig nemt. Men når man så ser her foran kameraet, så er det lige pludselig noget helt andet. Okay, august 2020, eller også kaldt 2020, er måneden, hvor vi har fire repræsentanter stillet op her. Og jo, vi har formand, vi har Niels, vi har, nej. Jo, altså Niels, vi har dem, jo, det har, men det er ikke det, jeg mente. Jeg vil sige, det er noget helt andet. Hvorfor bliver ved med at sige det sted der, man? Det er ude i universet, ude i rummet. Du kan ikke finde det. Det er stjerner, der... Stjerner. Du kan ikke trække vejret derude. Vel? Så lad være. Så lad være, man. Okay, cool. Den danske kanal for Forenede Universiteters statsnotitsindlæringsapparatproblem. Nej. Okay. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på Galaxy. Galaxy er en kanal, hvor vi har den er dansk. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske kanal Galaxy. Galaxy har noget, vi kalder stjerneskud. Stjerneskud er der, hvor vi kigger baglands ind i måneden, der lige er gået. Yeah! Og den her måned, der skal vi kigge lidt på august 2020. Yeah! Hvad skete der i 2020? Jo, der blev lavet noget musik. Der blev lavet noget spilanmeldelse. Der blev lavet noget... nyt platforms-tingest. Og... så blev der stillet nogle spørgsmål, og man fik gudjømme også nogle svar på den omgang ved noget, der hedder stjerneskud. Stjerneskud er stedet, altså det er ikke sted. Det er tingen, det er bare træls. Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Kanal Galaxy. Galaxy er en forening. Og vores medlemmer poster fra tid til anden. Og i den her måned skal vi se tilbage på dem, der har postet. Og hvem er det, der har postet? Det er en masse gange postet. Så skal vi ikke bare se at komme i gang? Jo tak. Rul introen. Ja, yeah, baby. Eller så swipe. Swipe. Det var all tears. Det var bordale. Det var bare lækker. Det var smuk. Det var smæk. Det var smæk. Lækker. Smæk. Smæk. Lækker. Smæk. Smæk. Lækker. Smæk. Smæk. Lækker. Lækker. Smæk. Smæk. Lækker. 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 Smæk. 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 Lækker. Lækker. Smæk. Smæk. Jo. Jeg kan godt lide Hulk. Han virker til at være aggressiv. Og det er han jo sådan set også i filmen. Så det passer utrolig godt. Iron Man. Han virker sofistikeret. Men så I lige måsen på... nej, det snakker vi ikke om. Føj. Godt så. Jo, det er ikke børneteam det her, men det er Alex Sturen. Okay. Godt. Jamen, hvad er det næste, vi skal kigge på? Jo, det er musik. Der har... nu skal se, om jeg siger det rigtigt. Hvad er han her? Hvad filen er han hedder? Han hedder Gaming. Gamer Bobby. Det var den samme problem, vi havde sidste måned også. På vejen herind, der kunne jeg sagtens alle navnene. Det var Niels. Det er jo gamer. Kian. Der har vi Kian Game. Kian Gamers. Kian Games. Så skal vi over til musikkens verden. Så er der sommerfugl igen. Sommerfugl. Sæt dig. Dygtig. Godt. Så har jeg en mere, som jeg gerne vil præsentere for. Og det er No. Formersul, stop så dig selv, mand. Jeg mener det. Det er... Det er No Guns, vi skal kigge på nu. Og No Guns, han har stillet sig op og klar til at besvare en dels masse spørgsmål fra hans seere. Så det er lidt fedt at høre, hvad han egentlig har at sige. Så han får spørgsmål, og han kommer også med noget... ikke panik. Ingen panik. Der er ingen grund til panik.
Du sidder og snakker til en sommerfugl. Ja, det gør jeg. Stop. Så. Slut. Sæt dig. Fald til ro. Tak. Du fatter ikke en ski af, hvad der bliver sagt til dig, lige en lille bøf. Åh, ja. Sommerfugl. Det er for piger. Nå, vi skal over og kigge på No Guns. No Guns, yeah. Væk med dem. Og skal vi ikke lige tage, altså sådan, så vi ikke afslører alt for meget, så bare lige lade hænge ved det første spørgsmål. Vi tager simpelthen lige og siger, hej Dags. No Guns. Værsgod. No Guns, take it away, eller away, take it. Ja, yeah. Det var No Guns og hans allerførste spørgsmål. Og så for at få svar, så synes jeg, du skal tage ind på hans kanal og lige tjekke den ud. Og lige så er der nede, links nede i beskrivelsen til de andre kanaler, der også er her på... I don't know. Men jeg tænker, at det var alt, hvad jeg havde for jer. For jer. Til jer. Det var alt, hvad jeg havde til jer. Det var sådan, det var. Og så den der formershule, den går bare lige i seng der. Gå i seng. Sommerfugl. Formershule. Gå i seng. Hvad er der ikke en ski? Hvad er der ikke en ski? Hvad er der ikke en ski? Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg flyver ned til at gøre, hvordan vi spiser. Hvad skal jeg sige? Boller fra Cuba! Det var ikke sjovt. Det var ikke sjovt. Og det var et eller andet sted måske meget passende, at det er ham, der introducerer os. Det ved jeg ikke. Næh, det er jo mig, der introducerer jer for. Så, nå. Og jeg synes faktisk, det er lidt... Jeg kan jo godt lide det univers, der jeg synes, det skete. Ikke univers, nej. Det er noget ævle ferie, Brian. Den er svær at abstrahere fra, det vil jeg gerne lige lov at sige. Sommerfugl, sidde stille. Jeg vil heller ikke bare klaske den, eller det... Fin lille fugl. Tweet, tweet. Hvad hedder det, når fugle, de sender tekst til, eller skriver til hinanden? Det er tweet. Det er ikke sjovt. Okay. Jeg prøver lige at være med at være sjov, så. Det er ret svært. Jeg tænker, vi starter ud med at kigge på en spilleranmeldelse, lavet af Niels Bagge, ham selv. Yes. Det er det, jeg tænker, der starter vi ud, fordi det er faktisk et ret fedt spil. Ikke selve spillet, men Brian, han er Marvel-fan, så det sparker NOMC. Så skal vi ikke lige kigge på, hvad Niels Bagge han har lavet der? Jo, det synes jeg, vi skal. Og der har vi Kian Games. Kian Games troede jeg faktisk kunne lave et spil. Og hvad hedder det, livestream og netværk, det der pjat der, ikke? Det gør han ikke. Nej. Så skal vi ikke lige tage og lytte til, hvad det er for nogle musik, han har... han har lavet. Det synes jeg, vi skal. Ja, det er jo noget af det, der ligger over i den uhyggelige karakter, eller over i den uhyggelige skala. Jeg tænker, det er godt, at Kian ikke sidder inde på den der Danmarks Radio og styrer... P3 eller et eller andet, og så bare konstant sende uhyggelig musik ud, ikke? Det synes jeg er en positiv ting. Og hvorfor synes jeg det? Jo, fordi jeg vil knap nok rende rundt og være paranoid det meste af tiden. Hvorfor? Fordi jeg ved, Kian, han er jo stor fan af ugyser. Det bruger jeg mig ikke så meget om. Det der med at sidde og trække tæerne op under sig, eller sådan noget. Nej. Til sidst så trækker man dem så langt op, at der er de er inde i indvoldene. Jeg bruger smag om det, og det der med, at jeg hele tiden skal have lys over det hele, fordi man går der lidt bange og sådan noget der. Nej. Ja, det lyder mærkeligt af en fyr i min alder, men sådan er det bare. Altså, monster under sengen. Monster under sofaen, og især når du sidder og sengen gyser. Uanset hvor smal den der spræk i bunden så er på den sofa og gulv, så kan der bare komme monster ud derfra, den kan hapse dine fødder, og så kan den bare trække dig baglæns ind under den sofa, og så står sofaen sådan her, og så ved man ikke, hvad der sker, fordi det er bare uhyggeligt. Alt uldt kan lade sig gøre. Vældigt. Og der vil jeg det bare, ikke? Så jeg tænker, uhyggeligt? Nej tak. Der kan man bare se, der er virkelig forskel på sjællænder og jyllænder. Jyllænder. Sjællænder. Se, hvis det er en rigtig københavner eller en sjællænder kommer til Jylland og siger, jamen jeg kommer over fra Sjælland af. Når du kommer fra København,
Ej, det var ikke det, jeg sagde. Jeg sagde, jeg kommer fra Sjælland. Ja, er det ikke også København? Det er sgu da det samme, man. Djævløen. Nej. Vel? Sådan hænger verden jo ikke sammen. Der er mange flere byer derovre, og som man nok kan høre her, så er altså Svante, han går rimelig meget op i, eller det er ikke ret sagt, det er ikke ham, der går op i det. Det er mere beboerne derovre, de går op i, hvilke bydel de kommer fra, fordi det hedder ikke bare københavnere. Det hedder ikke bare København. Eller københavnere. Nej, så hedder det Amager, Brogade, og hvad de nu ellers alle sammen hedder, de forskellige steder der. Og det vil jeg slet ikke gå ind i. Og jeg synes, det er fedt med alle de her superhelte. Noget, jeg bare overhovedet ikke synes, der er fedt. Hvad er det, Brian? Jo, det skal jeg da lige fortælle dig. Det er... Nu kommer kvinderne for at redde hele muligt javsen. Hvad sker der? Hvad sker der for det? Det ved jeg heller ikke. Det var ikke, fordi jeg forsøgte at synge, men det var bare for at have en okay overgang til næste omgang. Men det er jo klart, når han kommer over fra Jylland, han er en, var det Horsens? Jeg mener, han er en Horsens-dreng. Og så har han flyttet op til Aarhus. Men nu må du ikke hænge mig op på det, fordi nu begynder jeg faktisk at huske mindes også, han snakkede om Silkeborg på et tidspunkt. Så nu begynder jeg faktisk at blive lidt i tvivl. Jeg var lige så selvsikker her, hvor jeg bare sagde, Horsens? Jo, han er fra Horsens, man. Det mener jeg faktisk. Jeg mener, han er fra Horsens, sagde. Fik du set det, du ville? Fik du hørt din melodi? Nej. Ja, det var jo godt nok en lidt uhyggelig melodi. Men det, jeg vil sige her, det er faktisk, når du ser stjerneskud, så lad dit ønske strømme ud. Tak for i aften. Det var alt, hvad jeg havde at sige. Det var alt, hvad jeg havde til jer. Det var ondt. Så vi prøver bare lige at lade den hænge der. Når du ser et stjerneskud, så lader du ønsket strømme ud. Horsens jyske dreng har flyttet op til Aarhus, og så har han gået i gang med sin uddannelse. Og den uddannelse, den har simpelthen trukket ham til Sjælland. Så nu har han sådan lidt, hvor han pingponger lidt og ser lidt forskellene på Jylland, og hvordan forståelsen for jyderne er for Sjælland og sådan noget. Fordi vi har en tendens til at sige, hvis folk de kommer fra Sjælland, jamen jeg kommer fra Sjælland, når du kommer fra København. Nej, jeg kommer fra Sjælland. Ja, København, ja. Nej, det er ikke helt det samme. København er jo ikke Sjælland, vel? Så der skal vi lige have lært noget. Det skal vi. Og der tror jeg faktisk, Svante han var den helt rette til at hjælpe os med at lige lære det. Nemlig, ja. Men det her, det var sådan set alt for mig for den her måned. Det var august måned 2020. Så jeg har en måned tilbage. Og det må så være september, oktober, november, december. Altså, ikke de resterende måneder, men september, august, juli, august, september. Det var mine tre måneder. Så vi ses igen om en måneds penge, om en måneds tid, om en måneds et eller andet. Kan du have det rigtig godt, så vi ses igen. Kan du passe på dig selv, når jeg nu siger. Når du ser stjerneskud, så lad dine ønsker strømme ud. Jeg har allerede nået at slide den til. Det gik faktisk rimelig stærkt. Svedig gris. Jeg siger bare. Der er da ikke mere at sige, er det? Nomineringsrunder. Yeah. Stemmerunder. Kommer snart. Supernova har fundet en dato. De mangler bare location. Jeg tror, vi er ved at være der. Så det er nok godt så. Yeah, baby. Jeg er godt nok spændt på at se, hvordan det lys der det er, eller om jeg skulle sidde herovre for ligesom at få den der, så lige sådan der. Fordi det her, det er sådan nærmest bare helt op ad den, altså den står lige der. Så det er jo interessant, hva? Nå, det er der forskel i Brian. Nå, okay, det er fair nok så. Den anden, den er, nu skal vi se. Så det er bare vildt interessant information, du får fyret af der, Brian. Jeg ved det godt.
Det er så noget akka. Lige nu der sidder jeg bare og venter på, at alarmklokken den går i gang. Men det gør den jo så ikke, fordi det står 7, 29, 30, 31. Så gør den nok ikke. Og det her, det var bare meningen, det skulle være en kort intro til noget, der i forvejen er langt. Så vi lukker slukken her, og tak for nu. Ramme kunne jeg så tydeligvis heller ikke. Har vi noget andet, vi kan kaste efter jer? Se, så gør det igen. Jeg synes selv, det er morsomt. Det er det måske ikke. Bye bye, Ruth. Du er så flæsket og flommet. Jo, tak skal du have, du. Det var fandme sødt, at han lige pointerede det for mig, fordi det var jeg overhovedet ikke klar over i forvejen. Det var fedt, hvis den ramte lige sådan. Sådan der, så er det lukket, lukket. Tak for i dag. Tak for i aften. Hvad sanden, hvad var det for noget? Er du mørk og regn, eller hvad siger du?